Mit navn er Allan Juhl Christensen. Jeg er ansat som faglærer på elafdelingen på Roskilde Teknisk Skole, og jeg underviser hovedforløber. Mit daglige arbejde går ud på at facilitere et læringsmiljø for nogle unge mennesker, hvor det er, at de kan få lov til at komme så langt, som de overhovedet kan i det forløb, som det er. Undervisningssituationen er jo et motiverende samarbejde med de unge mennesker, hvor det er, at jeg selvfølgelig peger med den retning i forhold til målpindene, som der er i bekendtgørelsen, men at de er lige så meget selv en del af processen omkring det her med læringen. Det, der fik mig til at skifte til faglærerjobbet, det var det her med at kunne få lov til at gøre en forskel for andre mennesker. Jeg oplevede en rigtig fed situation. En gut, der kommer over til mig og trækker mig i armen, siger, kan du genkende mig? For så vil det pisse fedt at have dig, mens jeg gik på skolen. Ikke? Det er jo en af de der. Så får man gruset, jeg sidder og gør nu. Fordi det er menneskelig feedback, man får. Ikke? Når der er noget, der sådan for alvor går op for en elev, som de har bokset med i en uges tid, og man lige pludselig får den der nå fra dem, altså det er simpelthen noget det fedeste. Hvis jeg går øjne en mulighed for at kunne få flyttet min læring ud af lokalet og hen og lave noget praksis, for eksempel med bygninger eller nogen, der skal have lavet en energioptimering, men så er jeg meget hurtig til at sige, kom med det, så får man det puttet ind i en modul, eller så kommer vi med et forslag til, hvordan du kan gøre det. Så får det en anden betydning for eleven, når det er, at det faktisk er noget, der bliver omsat til noget praksis. Hele den her med læring, det er jo en samarbejdsting. Altså, hvis du har et problem, så bliver man nødt til at spørge sine kollegaer. Og her der er det jo et mega godt samarbejde, vi har. Fordi vi netop snakker sammen om, hvordan kører det på grundforløbet, hvad forventer vi på hovedforløbet af grundforløbet og omvendt. Så læring er jo ikke en jeg-ting, det er en vi-ting.